Yes, god lørdag. Lad os optage noget video om fly igen. Så jeg kan jo rigtig godt lide fly, og det har jeg altid gjort, så det er jo lidt mærkeligt, at jeg ikke skal have noget med fly på min YouTube-kanal. Men det er der ikke, fordi allerede i 2014, da jeg startede med min YouTube-kanal, der var jeg sådan set stoppet med det der Microsoft Flight Simulator. Jeg tror, at min computer var gået i stykker. Jeg havde sådan en kæmpe setup med scenery og kæmpe flysamling og sådan noget. Jeg tror, der gik noget galt med den computer. Jeg fik ikke gemt en kopi og sådan noget. Eller fik jeg gemt det. Jeg ved ikke, hvad der er sket og sådan noget. Eller blev jeg træt af det, fordi jeg brugte flere tusind timer. Men jeg kan huske, at det her ultralight fly kan jeg godt huske som barn. Jeg sad på voksenbibliotek. Der er sådan en bog, der hedder James Aircraft of the World. Det er sådan en kæmpe stor bog, hvor der er billeder af fly fra hele verden. Sådan en stor årsbog-agtigt. Jeg tror faktisk, den kommer nu. Det er sådan en kæmpe bog, ligesom sådan et verdensatlas, sådan en stor bog. Hvor der er bøger, hvor der er med fly over hele verden. Så kan jeg huske den her. Det ligner jo sådan et, hvis man er 12 år gammel og sådan noget, 11-12. Det ligner sådan en lille Lighthouse-fly. Og så også det der navn, der hedder Krig. Så den kan jeg huske og sådan noget. Så jeg sad på voksenbiblioteket og kiggede på fly og sådan noget. Så der var også, jeg tror der også nogle månedsmagasiner på engelsk, der hedder Flight eller sådan noget. Og også et dansk magasin, som stadig kommer, der hedder Flyv, tror jeg. Sådan noget sad jeg og kiggede i og lånte med hjem og kiggede på flyvemaskiner og sådan noget. Så jeg var endda så glad for dem, at jeg begyndte at klippe billederne ud af nogle af bladene. Så kan jeg huske, at biblioteket var ikke så glad for det. Jeg tror, jeg klippede en masse fine billeder ud af fly. Af de der, nogle af de der danske flyblad, så jeg hænger op på mit værelse. Sådan noget. Det tror jeg, at biblioteket kunne huske, at jeg fik nogle problemer med det på en eller anden måde. At de klagede, at min far og mine forældre blev involveret. Det nu boede jeg hos min far. Så. Så jeg var så glad for de fly, jeg synes, jeg skulle have nogle billeder op på mit værelse og sådan noget. Så jeg klippede på billeder ud af de der. Men det der ultralight, man må ikke flyve, det er i Danmark. Fordi stålhastigheden på den vinge er for høj på en eller anden måde. Så der er sådan nogle mærkelige regler i Danmark, noget man ikke må og sådan noget. Så man må heller ikke eje en peberspray for at forsvare sig selv og sådan noget. Så kommer man i fængsel og bøder og sådan noget. Man må heller ikke eje en kniv eller sådan noget. Eller en våben eller noget som helst. Men man må godt rende nøgen rundt på stranden og drikke en flaske whisky i Danmark. Det må man godt. Man må godt rende rundt på en offentlig strand nøgen og drikke whisky i råb og skrige og sådan noget. Men man må ikke slå et telt op i en skov. Man må ikke bo i en skov i telt i Danmark sådan lovligt. Det må man i Sverige og Norge. Der er sådan noget allemandsret i naturen. Så man, folk må godt sætte et telt op ude i naturen og sådan. Så hvis man er hjemløs i Danmark og sætter et telt op i skov, jamen, så gør man noget ulovligt. Så kan folk ringe og sige, der bor en mand. Der bor en mand i Tætteskov, så ringer folk efter politiet. Så kommer politiet ud og tager den der hjemløse mands telt. Midt om vinteren, så han står ikke noget, og 10 grader frost, og så er der ikke nogen steder at gå hen, og nogen tager ens telt. Så de nærmest dør af kulde og sådan. Så må man heller ikke i København, men man kan have sådan et tomandstelt, der lige sætter op i en baggård. Så folk også, de vil ringe efter på tid, lige når det står, der står et telt nede på parkeringspladsen. Der ligger en hjemløs mand og sover, kan straks komme og gøre et eller andet der. Yes. Jeg er nødt til at drikke, fordi jeg er sygelig tørstig. Jeg er nødt til at bruge flere timer hver dag til at drikke alt muligt. Så med det der fly, kan jeg huske, da jeg var barn og sådan.
det hedder en krig, det er sådan et ultralight fly. Det betyder, at man skal ikke have sådan et privat flyvercertifikat. Det er sådan et, der er jo sådan nogle ultralight flyveklubber med forskellige ultralight fly, men udviklingen på ultralight fly er altså også sket rigtig meget. De mange, der er kommet alt muligt, sådan nogle kompositmaterialer. Der er kommet sådan nogle super, sådan nogle indsædes, et to sædes, lavet i kulfiber nærmest, tror jeg, kulfiber, glasfiber, sådan super let nogen, der flyver super hurtigt, og kan flyve helt vildt langt, nærmest 2.000 km sådan noget. De bruger dem til at flyve jorden rundt og sådan noget. Der er lige en eller anden ung kvinde, der er 19 år eller sådan noget, der lige flyver jorden rundt i sådan en high performance ultralight, tror jeg, sådan en eller anden et sædes, der kan flyve nærmest 2.000 km eller sådan noget på en optakning og sådan noget, fordi så kan man altså flyve jorden rundt i sådan en. Jeg har også tænkt mig selv, at jeg skulle tage sådan en certifikat til ultralight og sådan noget, men mit liv står stille og sådan noget, fordi jeg har det gæld og min overvægtproblem og sådan noget. Så men det må jeg jo forsøge at komme ud af. Ej, jeg får jo afleveret 7.000 hver måned af min førtidspension til gæld og sådan noget. Min vægt har været helt op på 133 kilo. Min vægt er stadig de næste sidste 4 måneder, mit vægt stadig. Jeg er gået op og op og nået ned på 95. Og nu er min vægt snart 100, så nu skal jeg gå gang igen med at leve af tomater og gurker og sådan noget. Og har lavet video om det i dag. Også hvis jeg skal engang flyve og sådan noget, jeg er nødt til at have min vægt ned, fordi for eksempel, hvis jeg nu skulle flyve svævefly, jamen så tror jeg, at det er maksvægt 90 kilo. Så jeg vil ikke engang kunne få sådan en gæstestart. Jeg vejer 100 kilo nu, så jeg kunne ikke engang få lov til at få sådan en flyvetur i et svævefly. Sådan vil det også være med ultravægt. Ultralight fly har også meget stram vægtgræns, så man kan altså lidt svært at flyve ultralight fly, hvis man vejer 120-130 kilo og sådan noget. Fordi det er altså den vægt, man skal bruge til brændstof. For eksempel, hvis man vejer 80 kilo, jamen, så er der altså 40 kilo vægt. Fra 80 til 120 kilo er der altså 40 kilo vægt. Det kunne altså være brændstof. Kunne man have 40 kilo mere brændstof med? Og sådan nogle ting, så faktisk, jeg jo slet ikke kunne flyve. Om jeg så var hende nøgen, og der var 1 liter, 2 liter benzin på den her, vil jeg slet ikke kunne flyve. Fordi max take-off vægt er vist kun nogle 98 kilo eller sådan noget. Det kan vi lige se på. Men det her fly kan jeg huske, fordi det kan jeg huske på det der Cree fly. Det var jeg glad for, det fly, for det ligner sådan et legetøjsfly, sådan lidt, hvis man er 12 år gammel. Man kan lige forestille sig, hvis man er 12 år, man lige sidder der og flyver. John sidder der som 12-årig og flyver hans lille legetøjsfly. Så det har jeg nok forestillet mig, at jeg skulle flyve det der, som når nu var barn og sådan noget. Så det ligner sådan et lille fjernstyret fly og sådan noget. Men der er så mange, der er rent mange små fly. Man kan godt se vingen, det er sådan lavvinget en. Og stålhastigheden, den er så meget høj. Det vil sige, den er så af en eller anden grund til, at der er nogle regler i Danmark, og det må man må ikke have fly med en høj stålhastighed. Af en eller anden grund, i hvert fald ikke ultralight, jeg ved ikke hvorfor. Men det må man ikke i Danmark, men det må man gerne i alle mulige andre steder i verden, i USA og Frankrig, Tyskland og sådan noget. Nej, hvorfor det skulle være et problem, at den står? Jamen, det gør den så bare, et fly med en lav vinge og små vinger. Jamen, den ståler ved en højere hastighed i sådan nogle brede incisserne. Sådan er det. Det har jo ikke noget at gøre med nogle regler. Så må man bare lande ved lidt højere hastighed. Nej, det er fordi landingshastigheden skal så være meget højere. Fordi det stålhastigheden. Jeg tror heller ikke, der er nogen flaps på. Der er ikke nogen flaps på den der. På det fly, der er ikke sådan, der er nogen landingsflaps på. Det er også derfor stålhastigheden. Og jeg tror ikke, der er nogen flaps på. Der er bare mindre krængeror på. Krængeror, det er sådan nogle ror, der går op og ned. Og højderor, det er det, der sidder bagpå, som går halen op og ned. Og sideror, det er den, der går til højre og venstre. Det gør man med pedalerne. Og krængeror, det gør man med styrpinden. Og så højderor, når man takker styrpinden fremad, går man højderor. Ja, fremad går så nedad. Går nedad, fordi så presser den hanen opad. Altså det gør omvendt, nu presser styrpinden fremad, så går
hen og roret nedad, så når vinden presser hanen op, så man går ned. Når man trækker styrepinden tilbage, jamen så går det op, så går hælerådet op, for så presser hælen nedad, og så stiger flyet. Og når man krænger til højre og venstre, så er det krængerådet, det er det krængerådet, man holder balancen i flyet med krængerådet højre og venstre, og så op og ned med højderådet. Så når man drejer, så giver man lige, så man ikke flyver uren, så giver man lige en lille smule sideror. Når man skal dreje, så giver man lige lidt sideror, lige for at få ind, og så tilbage nulstiller man i drejet og sådan noget. Men det er ligesom at cykle, det lærer man at gøre. Jeg har jo flot svævfly lidt og sådan noget, jeg har prøvet det. Så, men der er så noget andet noget, det er sådan en, den har meget liv til sådan en, noget andet noget end svævfly. Det er sådan en, bare lige man rører roret, så gør den sådan der, det er sådan en, man skal justere hele tiden. Fordi den er meget, det er en meget livlig flytrøt. Fordi der er meget kort vinger og høj hastighed, så det er sådan et fly, man skal være over hele tiden. Ikke bare sådan en, man kan slippe roret, ligesom et Cessna fly eller sådan noget. Man kan lige slippe styrpinden og lige kigge på kort og sådan noget. Men den er bygget der i 1970'erne. Og den er en fransk mand, der hedder Michael Colomban. Han har haft en datter, der hedder Christine. Og hendes øgenavn, hans datters Christines øgenavn, var så Krikri. Men det er så blevet Krikri, lyder også som en cricket, ligesom en, man kriger en chikade. Jeg ved ikke, om man kalder en cricket på dansk, men det bruger altså nogle åndssvage, det er det, man kalder en, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder, en, jeg kan ikke huske, men det, for det hedder ikke det samme på dansk, en cricket. Det er sådan en, der siger sådan nogle, sidder i græsset og laver sådan, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder på dansk. Så det er jo en græshoppe, det hedder noget helt andet på dansk, fordi så noget, der hedder Green Book, så hedder det Sort Book i dansk de år, og så en film, der hedder Sort, Svart eller Black, så oversættet på dansk, så hedder en White på dansk. Så Danmark laver sådan nogle åndssvage ord, det hedder en, nu har jeg glemt det igen, hvad hedder en græshoppe, grasshopper, det hedder, der er ikke noget, der hedder en grasshopper, så det kalder man en græshop, kalder man det på dansk. Det hedder altså i Uland, hedder jeg sådan en chikade. Den siger sådan en høj lyd, chikade eller en cricket. Så var der ikke noget med dem. Der så har han haft en datter, der hedder Christine, som blev kaldt Krikri. For sjov skyld. Så, og den er så som standard, var den med to motor på. Det er så verdens mindste, altså to motors fly, jo. Verdens mindste to motors fly. Så, og det er så to motor på 9 heste, den mindste, og så er der også nogen på 12 heste, og så er nogen på 2x15 heste, så er der også nogen, der putter jetmotor på, man kan få sådan nogle små jetmotor, det kan man finde, og så er der også nogen, der putter elmotor til droner og sådan noget. Så det er sådan en lille lavvingefly, jeg tror ikke, der er nogen flaps på, og det er sådan et sæds lavvingesfly, med to motorer og sådan noget, og så er der en høj hælerorsæder, det er sådan en T-vinge, det vil sige, hælerorsæder deroppe på toppen her, i stedet for hælerorsæder hernede. Det er sådan en, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, en T-vinge, af T-hælerors. Så det er nok meget livlige fly og sådan noget, det er nok god til at flyve luftakrobatik. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det hedder kunstflyvning. Det hedder noget helt andet noget. Den hedder kunstflyvning på dansk. Det kalder man noget andet noget. På engelsk kalder man det luftakrobatik eller sådan noget. Men det hedder altid noget andet noget på dansk. Eller en åndssvagt, det hedder på dansk. Så det kalder man kunstflyvning på dansk, tror jeg. Så det er sådan meget livlig fly der, det tror jeg. Jeg tror, den blev bygget i aluminium. Sødt aluminium med noget et eller andet inde i, men det bliver så også bygget af en mulig andre, bygger det i kulfiber og sådan ting. Titanium, folk bygger det i alt muligt jo. Så det skulle måske, jeg tror de skulle gøre den vinge større. Jeg tror det, man kunne bære meget mere, men så lige gør vingen der 20-30% større. Så vingen skal være større og sådan noget. Fordi så vil den kunne bære, der kan nærmest ikke engang bære 100 kilo.
Så skulle prøve at gøre den vingen længere. Gør arealet på vingen større, sådan at den kan bære nogle flere kilo der. Det vil være en god idé. Kan være fuldkommen lige meget, og den er en meter længere vingerne. Så det kunne man eksperimentere med. Gør vingerne længere. Der er kun 4,9 meter i bredden, men så er den så ikke, så bliver det så det andet fly, så er det jo ikke lige pludselig verdens mindste, altså med flystørrelse, det måler man i vingespænd, ikke i længden og sådan noget. Så hvis du gør med vingen 6 meter længere, jamen så er det så lige pludselig ikke verdens mindste. Det er nok derfor, han har gjort det, fordi den skulle så åbenbart være verdens mindste. 4,9 meter, så nu har gjort den 4,5 meter, jamen så er det så ikke, så er det verdens næst mindste måske. Så på, altså på sådan kan man altså ikke designe fly, så er det jo ikke særlig godt design, når man laver et fly, som